Fodboldspiller er nok noget, jeg efterhånden skal give op på at blive. Og det så sagt, så gad jeg egentlig godt vide, hvilken type fodboldspiller jeg ville have været i fodboldverdenen, hvis jeg nu skulle gå hen og være blevet fodboldspiller. Og derfor har vi fundet den her, der hedder, hvilken fodboldspiller er du? Which soccer player are you? Så vi starter rigtig dårligt ud med den her hjemmeside med, at de kalder det soccer. Lad være med at kalde det soccer. Hvis der er nogen, der gør det i Danmark, så er det også bare weird. Så vi har 10 spørgsmål her, vi skal svare på dem omkring fodboldspiller, og så skal jeg se, hvilken fodboldspiller er med dig mest om. Lad os finde ud af det, den er jo ikke meget længere. Vælg en position. Hvis sådan helt ærligt, hvis jeg gerne vil spille. Nu spiller jeg jo faktisk CF 5 fodbold, tror jeg det er faktisk. Spiller jeg i hvert fald noget hygge CF-bold. Der er det lidt forskelligt. Sådan, jeg spiller egentlig wingback, hvis det er, vi spiller en tremands. Men den seneste kamp, der spillede jeg midt. Så det er sådan, enten så spiller jeg midtbane, eller så spiller jeg sådan wingback. Men der er ikke noget, der hedder wingback her, så det er jo nok winger. Men jeg kan ikke vælge forsvarsspiller. Det er også bare lidt sådan, inderst inde, så er der bare ingen, der gider at være forsvarsspiller, eller hvad. Jeg vælger med, altså, hvis jeg skulle vælge selv, og hvor jeg sådan føler, at jeg faktisk selv kan gøre noget, så vil jeg sige mig selv på midten. Jeg er ikke sådan verdens hurtigste heller, så jeg føler, winger vil være for dum. Efter en lang uge med træning, har dig og dine teammates want to watch a film to help you relax. What kind of movie do you put in? Okay, så vi skal se en film på med vores teammates. Jeg skal se en film, der skal få mig til at slappe af, nyde livet. Jeg har haft en hård træning, hård uge, alt det der fisk der. En drama, en comedy, en action eller en animated film. Hvilken film har jeg sådan set mest? Så min all-time yndlings ting at se er jo sådan noget som for eksempel Spider-Man. Det er jo bare mig, der har været kæmpe fan af det. Samtidig med det, så har jeg jo set, altså sådan lige pt. Der er Stranger Things, er jo meget hype op lige nu. Grund af nye sæsoner, der banger serier. Hvis I ikke har set Stranger Things, please se den. Prison Break er nok også min sådan all-time yndlingsserie. Men nu det her, det er jo om film. Og sådan i forhold til film, der vil jeg sige drama eller action. Comedy, den er tricky, fordi på forhånd, der kan du ikke rigtig vide, om den comedy, der er i film, er noget for dig jo. Jeg bliver nødt til at gå med actionfilm ud fra Spider-Man, som nok er den, de film, jeg har set mest i mit liv, I guess. Det er heller ikke, fordi jeg er så meget til film. Jeg er mere til serie. Hvad er min favorit ting omkring halvleg? Having a minute to tidy up your hair. Getting to have a laugh with your teammates. Well, altså ofte med mit seriehold, så er vi bagud sådan 3-4-0 ved halvleg. Så ja, vi får et godt grin der. Diskuterer strategi med din manager. Vi har en spillende træner, så det er ikke lige sådan en ting. The oranges. Appelsinerne. Hvad skal det betyde? Ordnetmæssigt set, enten for godt grin med teammates eller strategi med manager. Jeg kan egentlig godt lide at sige, hvis jeg føler, der er noget, der er galt ved pausen. Men det er heller ikke fordi jeg vil være den kedelige og sådan seriøse. Men hvis jeg føler at der er sådan nogle små ting vi godt kan ændre, så vil jeg rigtig gerne have dem ændret og se om vi bare kan gøre det. Selvom vi igen ofte er bagud 3-4-0. Så sådan ofte set nok bare få et godt grin med teammates. Lad os køre den. Vi skal vælge noget til aftensmad. Okay. Falafel, waffles, chips, avocado and beef roasted in giant leaves. Altså chips, jeg vil jo gå ud. Nej, men chips, er det ikke noget, man siger i England? Så i Amerika, så er chips vel chips, som de er her hjemme i Danmark, I guess. Men det er jo dinner der, det forstår jeg ikke. Vafler, det er også bare lidt sådan. Hvad er det her for nogle aftensmadsmuligheder? Jeg vil nok gå med noget, altså jeg kan ikke lide avocado, men jeg vil gå med noget beef roasted, fordi sådan med giant leaf, bare sådan uden avocado så. Fordi de andre ting, nej, dem kunne jeg aldrig finde på at sådan tage som aftensmad. Så vi tager noget kød. Og nu skal jeg vælge et hold, goddammit, og Arsenal er det bare ikke. Så vi skal vælge en PSG, vi skal vælge City, vi skal vælge Liverpool, eller vi skal vælge Tottenham. Se. Så vi kan jo udelukke den nummer 4 med det samme. Og af gode grunde, fordi jeg selvfølgelig er Arsenal-fan. Så det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg valgte dem. City, det er sådan lidt mere sådan. Der er måske ikke så meget historisk fedt over dem. Men de har jo meget succes. Så det er jo sådan lidt. Hvis jeg vil sikre mig en karriere, hvor jeg skulle vinde mange trofæer imod, så skulle det være City. Det er ikke fordi, jeg skal spille for den her klub. Men selvfølgelig, jeg skal vælge en klub. Så det er sådan lidt mere, er jeg en glory hunter? That's the question. PSG, det er sådan. Det er nogen, man næsten er sikker på hvert år, der også vinder liga. Det er man efterhånden også med City. Men PSG, det er sådan lidt mere, det er et liga. Liverpool, der er fed historie. Jeg har sagt sådan før på podcast og så videre, det der med, at jeg føler, at Liverpool ved sådan, det er det mit mindst hadhold i top 6. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan, jeg synes, de har en fed nok kultur. Jeg synes, de har en fed historie. Ikke at jeg er fan af dem, men for eksempel sidste år, eller sidste sæson, sådan, det er ikke fordi, jeg havde været nede i kulkælderen, hvis de havde vundet the quadruple, eller hvad man kalder det. Jeg sad mere med den der følelse, sådan, hvis de vinder det, så fair play, de fortjener det. Jeg føler, at de har været verdens bedste hold. Jeg synes, de spiller på en fed måde, har nogle fede spillere, fede træner, overmæssigt fed klub. Nu lader det også bare som om, jeg bare på fucking Liverpool. Ja, hvis jeg skulle vælge et hold her, så skulle det nok være Liverpool. Det tror jeg. Jeg tror, at Tottenham, nej, City og PSG. Jeg føler, City og PSG, de minder meget om hinanden, så de er sådan lidt i samme kategori. Jeg tager Liverpool. Totally random question. How are you feeling today? Which one emoji would you choose to describe that? Cheeky, excited, worried, angry, grumpy, happy, sad, relaxed, bored, love. Excited, I guess. Jeg tror, nej, fordi det er ikke fordi, jeg skal se noget excited i dag. Måske bare happy. Jamen sådan, på den YouTube-mæssige måde lige pc, så har det fedt med det content, jeg laver både på main-kanal og second-kanal. Jeg kan godt lide at komme godt i gang med second-kanal nu og lave nogle videoer, som jeg føler også er rigtig fint redigeret, men samtidig også bare er sjovere at se. Så jeg tror bare sådan ordentligt at se, så er jeg bare glad, fordi jeg sidder og laver noget content, jeg sådan rigtig godt lige nu kan lide at lave. Så det er nok bare det. Vi siger glad. Vi siger happy. Totally random question. Are you a boy, girl,
I prefer not to say. Vi er en boy. Det står jeg gerne. How old are you? Vi er... Wow, okay. Så de har givet mig muligheder for at være sådan 17 eller under. Er der ikke nogen, der tager den der quiz, når de er over 17 eller hvad? Siger de, jeg er barnlig. Jeg er ældre. I'm older. Goddammit. Pick a skill. Okay. Vil vi være hurtige? Vil vi være kontrolleret? Vil vi være kreativ? Eller vil vi have styrke? Hvad gad jeg allerbedst godt af her? En spiller som sådan... Og nu har jeg jo valgt mig selv på midtbanen, men sådan en spiller som Martin Ødegaard fra Arsenal for eksempel. Det er jo dem, jeg ser Arsenal mest, så det er nok det, jeg kommer til at snakke ud fra. Det er sådan en spiller, jeg rigtig godt gad at være. Sådan en, der kan kontrollere spillet, god på bolden. Ja, jeg tror, jeg vil vælge kontrol, så altså bare ekstremt god på bolden, god til at fordele, være en god kontrolleret midtbanespiller. Jeg behøver ikke speed, når jeg nødvendigvis er en midtbanespiller. Styrke kunne også være fedt, men er det ikke sådan mere noget? Altså, så man kan måske også træne sig til at blive god kontrol. Jeg vil hellere have som naturtalent at have god kontrol på bolden, end at være naturlig stærk. Kan man overhovedet være det? Jeg vælger kontrol. Ja, eller kreativ eller kontrol. Jeg siger at være kontrolleret. Hvad det der mener jeg, at være sådan god kontrolleret på bolden? Lad os tage den. Nummer 7. Which of these is more annoying? People getting dazzled by your amazing fringe. People tackling you unfairly. Bad sportsmanship. Newspaper going on and on about missing that one chance ages ago. Jeg ved ikke, hvad den første betyder, så den er lidt irrelevant. Folk, der takler mig unfairlig, altså kommer ind i en unødvendig takling, det vil jeg være ret irriteret over. Dårlig sportsmanship. Jeg oplever det ikke så tit, især måske ikke især, men det ved jeg ikke, om jeg kan gøre det. Jeg tror bare, det er sådan mere irriterende. Nej, men sådan, jeg ved ikke sådan bad sportsmanship, altså skulle det være sådan noget med, at man takler en sindssygt, og så ikke hjælper ham op, eller spørger, om man er okay, eller sådan noget. Det tror jeg godt, jeg kunne blive lidt irriteret over. Men sådan det der med, for at trække tiden og sparke bolden lidt væk, eller et eller andet sådan noget. Ved du hvad, dårlig sportsmanship, det kan faktisk godt irritere mig. Newspaper going on and on about missing that one chance ages ago. Det vil bare slet verden hænger sammen. Nej, den irriterer mig ikke så meget. En af de her to ting. Bad sportsmanship. Ved du hvad, jeg tror jeg tager den. Det vil irritere mig meget, hvis jeg ser en være sådan en total dick efter at have fucking flækket en af mine teammates eller et eller andet, og så bare lader som om han er ligeglad eller griner af det eller whatever, så bare være sådan lidt, hvem tror du er? Eller sådan sparker bolden unødvendigt væk bare for at trække tid eller whatever. Sådan det, ja, jeg ved ikke lige sådan bad sportsmanship, hvordan man skulle describe det, men så nu har jeg prøvet at dele nogle af sådan de oplevelser, jeg i hvert fald har oplevet, og det kan da godt irritere mig til tider, så hvor jeg er så lidt sådan, come on, dude. Vi trykker den ind. What hairstyle have you got right now? Short with a very straight fringe. Curly, short back and sides, really neat. Hvad er mit hår? Jeg har lyst til at sige kort i siderne, og så oppe bagved, og så har jeg jo bare noget sådan op på toppen. Det er ikke sådan curly, vil jeg sige. Så short back and sides, I guess. Det forklarer ikke rigtig om sådan top med hovedet, men altså sådan, når jeg bliver klippet, så er det jo sådan, jeg bliver klippet. Så jeg går med den her. What's the best thing about being a pro footballer? Se, nu siger de footballer, i stedet for pro soccer player, eller den, hvad fanden de amerikanere vil skrive. Traveling the world and making loads of money, just playing good football, having a laugh, everyone thinking you're the coolest person in the world. Altså jeg vil selvfølgelig just play en good football. Det er jo fedt nok, men sådan jeg tænker at kunne rejse verden rundt og lave en helvedes masse penge, som er godt for min familie og jeg tror inderst inde, så er det nok sådan det, jeg vil tænke på. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, om jeg vil være typen som sådan, lad os sige 25-årig, så lige pludselig tage til Saudi-Arabien og spille fodbold, eller MLS og spille fodbold, eller sådan noget lignende. Men jeg vil klart være typen, når jeg kommer op i alderen, kommer op i 30'erne, og være sådan, okay, nu bliver jeg nødt til at lige rykke til Kina, måske et år eller to, eller rykke til USA, eller whatever, for lige at tjene de sidste store skyer. Så jeg tror honestly, sådan, det er jo bare helt ærligt snak for mig. Jeg vil nok bare tænke på, rejse verden rundt, fucking fedt, lave en masse penge på det. Der altså sådan en win-win situation for mig ved at spille fodbold. Men selvfølgelig, men det, jeg føler lidt, etteren og toeren hænger jo lidt sammen på en eller anden måde. Fordi jeg får lov at være en professionel fodboldspiller, det er jo mega fedt. Og så imens så kan jeg rejse verden rundt og lave masser af penge. Eller er det bare at spille god fodbold? Og for mig, der er det nok den første, sådan, der tæller mere, hvor den anden, det er sådan lidt mere... Det kommer an på, hvilket hold man spiller i. Vi siger den øverste. Og det sidste. Pick a nickname. Okay, så hvad vil vi hedde? Donatello. Vil vi hedde De Pararo? Vil vi hedde Cutty? Eller vil vi hedde Ronnie? Donatello lyder ret sejt. Lyder lidt italiensk også dog. De Pararo. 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 Ja. Cutty? Nej. Nej. Ronnie? Nej heller. Det er en af de her to. De lyder sejt. Donatello? Altså... Donatello, det er dejligt over det. Vi tager Donatello. Lad os se, hvilken fodboldspiller vi ender med at være. Kom med den. Vi blev Phil Foden. Simpelthen. What? You're the Manchester City star, Phil Foden, an awesome player with tons of energy and bags of skills. Your hair is also very neat. I mean, det er ikke lige det hår, jeg har, men jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle tage andre muligheder. Jeg skal også sige, at mit engelsk er ikke det bedste. Så det kunne godt være, at der var en anden mulighed, der sikkert var bedre i forhold til mit hår, som jeg så ikke bare forstod. Men Phil Foden, ja, altså sådan som fodboldspiller, som man spiller osv., der kan jeg sgu egentlig godt meget, altså det vil jeg sgu gerne tage. Og kunne spille ligesom Phil Foden, det vil jeg sgu egentlig gerne tage. Så det er ikke nogen dum fodboldspiller at blive valgt som. Han har selvfølgelig lavet lidt ude for fodbold, og lidt sådan, Jo, det var dem her omkring det der hotelværelse, der fisk der. Så det, der er jeg måske ikke lige sådan i samme båd som ham i forhold til at være på landshold.
landsholdsturnere, og så gøre de ting der. Men måden at spille fodbold på, det vil jeg med glæde til. Og så spiller han i City, ja, men igen, tjener en masse penge, spiller den største liga, rejser verden rundt, I get, ja, det havde jeg nok også taget. Og du er, quizzen var måske ikke helt skæv alligevel. Jeg vil sige tak, fordi I gav så med. Vi ser flere af de her, hvor det er, at jeg laver nogle andre quiz. Der er nogle andre quiz derude siden, det kan være, jeg skal tage nogle af dem. I må skrive nogle kommentarer, hvad I synes. Smid et like. Hey, I må have en fortsat god dag. Så ses vi bare i næste video. Peace.